Her har vi Adam. Adam ville helt vildt gerne se et stort VAG-træf i Danmark. Men Adam vidste ikke, hvor der var et stort VAG-træf. Men så kom Adams kone. Adam, du skal til Danes & Dobbs. Hvad er Danes & Dobbs? Spurgte Adam. Det er Nordens største VAG-træf i en fantastisk smuk park, svarede Adams kone. Men er det ikke dyrt? Spurgte Adam. Nej, det er det faktisk ikke, svarede Adams kone. 175 kroner i forsalg og 250 i døren. Det skal jeg til, råbte Adam. Men hvornår er det? Tænkte Adam. Det er den 27. til 29. juni, svarede Adams kone. Ved du så, hvor det er? Spurgte Adam. Ja, Østerhub i Nordjylland, svarede Adams kone. Hvor ved du alt det fra? Spurgte Adam. Danesanddobbs.com. Information, billetter og meget mere. Det bliver en fed sommer, sagde Adam. Created using Powtoon.